og DER til det, du lige mangler. Eventyret og jagten på det gyldne kranje er i gang. Robinson-ekspeditionen til september på TV3. Telmo har været på stranden for at gøre noget ekstra godt for vores kunder her til sommer. I kan vælge solcreme eller vifte. Dejligt. Tak. Er du ikke Telmo-kunde nu, skal du selvfølgelig ikke snydes. Tilmeld dig inden 14. august og få en tilmeldingsbonus. Så får du samtidig glæde af alle de gode tilbud og konkurrencer for vores kunder. Se mere på telmo.dk. Glæd dig. I sense something. Star Wars er landet i Miniland. Må kraften være med dig. Så find lysværet frem og fortsæt spændingen til lands, til vands og i luften. Tag Legoland med rabat og køb din familiebillet på legoland.dk. Spar mere end 250 kroner. Vi ses i Legoland. Ny parfumefri Vanish Crystal White. Den effektive formel fjerner vanskelige pletter helt naturligt ved hjælp af luftbobler. Og allerede fra den første vask er hvidt tøj videre. Vanish Crystal White. Prøv også den flydende Vanish Crystal White Gel. Stol på pink og sig farvel til pletter allerede første gang. Jamen, det er helt utroligt, hvad der sker her. CBB har klaret det yderafstand til fældet. De er særligt i dag. Nu rykker CBB Mobil med Danmarks billigste 5-timers pakke. 5 timers tale, sms, mms og data til kun 119 kroner om måneden. Klik ind på cbb.dk inden den 27. september. Så beholder du den lave pris fremover. CBB Mobil. Om en time følger vi Gustav og de andre singler i deres jagt på perfekt kærlighed. Det er et gensyn med For Lækker til Love. Men først skal vi i køkkenet. Marco Pierre White tager over.